Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video her i dag, ikke også, Christian? Ja, I dag der skal vi lave noget lidt andet end bare en cola challenge. Det er faktisk det er en challenge, men det er med spiritus. Og det er egentlig samme regler med, at Christian han får et bind på, og jeg hælder en lille tår op, og så skal han gætte, hvad for en slags spiritus det er. Ja, det er egentlig sådan kort, det går ud på. Ja, du skal egentlig bare til at tage binden på, Christian. Ja. Ja. Nå, jeg tager dem op, Christian. Jeg gør det. Så skal jeg nok give dig glassene der. Ja. Skal I lige se, hvad vi har. Vi har sådan en her. Sådan en lækker satan her. Stiller vi der. Og husk, hvis I er under 16, skal I nok ikke gøre det med spiritus. Bare lige til info. Hvorfor ikke? Nej, I skal nok bare lige have lov først af jeres forældre. Men Christian, vi siger heller ikke, at vi er under 16, vel? Jeg er kun 15. Christian, det skal du ikke sige. Nå. Så er vi næsten ved at være der. Har vi den sidste. Hvor står ondt i hånden det her? Og der har vi der. Så stiller vi der. Og så lægger vi puten der. Gør vi det lægger vi lidt op. Nå, Christian. Sig et tal fra 1 til 6. Giv mig 6. Det er en god 6'er. Jamen, vi åbner den her. Har du hældt op eller hvad? Hvor får jeg her? Ja. Fuck, jeg nu bedre det. Og det er sådan en lækker satan her. Fuck, det smager sommerspil. Jeg gætter på sommerspil. Der er sgu mange sommersby. Ja, den grønne. Der er flere grønne. Du er nødt til at sige, hvad smag det er med. Det er sgu da det der æble der. Og det er det rigtige valg. Der er jo også temp med æblesmag. Nej, det er ikke den. Nå, det er det ikke. Nej. Det er sommersby med æble. Ja, Og det er du sikker på? Jeg tror jeg. Jamen Christian, ved du hvad, det er helt korrekt. Fuck. Kan du ikke lige drikke om? Jo. Så skal du sige mellem 1 og 5. 2. En 2, en dejlig 2. Jamen den åbner vi her, Christian. Det er godt. Så får du en lille tår. Så kommer der en dejlig en der. Og det er altså sådan en her, vi snakker om. Fuck, at den hedder. Prøv at smage på den. Hvad fuck er det? Det kunne være temp pineapple. Ja, det kunne du gøre. Eller temp the watermelon. Ja, jeg tror den første du sagde. Den der til pineapple. Og det er du sikker på? Jeg tror jeg. Er det dit endelige bud? Nej. Nej, hvad er det så? Det er det. Jamen, det er desværre forkert, Christian. Er det forkert? Ja, Hvad fuck er det så? det er temp dirty passion. Nå for helvede. Nå, jamen, Christian, så er det mellem 1 og 4. Ja, giv mig en træer. Det er en 3'er, det er den her. Det er sådan en lækker satan her. Vi ser om. Værsgo, Christian. Kom med der. Jo, tak. Det er altså sådan en her. Fuck, den smager klamt, den her. Nå, det gør den. Ja, fy for helvede. Hvad fuck er det? Ja, det er lige det. Ja. Jeg kan sige, at vi er ude i noget tempt. Kan jeg godt lige sige, når det er lidt svært. Men jeg ved sgu ikke, hvad alle de der temp hedder. Hvis du bare sådan... Fuck, hvor er den? Hvis du kan sige, hvad den sådan smager af, så er det også okay. Sådan noget grebagtigt nede, pis. Noget greb, Ja, det tror jeg. det er dit endelige bud. Nej, det er sgu ikke noget ved. Er det det? Jeg spørger, om det er dit endelige bud. Nej, det er det ikke så. Nej. Jeg prøver en pineapple. Pineapple. Ja. Temp pineapple, det er desværre forkert. Det er en temp, der smager af jordbær og lime. Jordbær? Og lime, ja. Hvad fuck? Så tager vi den her, Christian.
altså sådan en lækker Har satan. du den op, eller hvad? Hvor er den henne? Hvor er den her? Det er øl i hvert fald. Og det er du 100% sikker på. Ja, det er øl. Smager som en Royal. Blå. Den blå? Ja, tror jeg. Så hvad hedder den? Den tror jeg Royal Export, tror jeg. Og det er dit endelige bud? Ja. Det er desværre forkert. Er det forkert? Ja. Hvad får jeg så? Royal Classic. Classic? Ja. Ej. Så Christian, det... Fuck, jeg er dårlig, seriøst. Jamen ved du hvad, vi tager bare den næste, Christian. Det gør vi. Den får du her. Og det er altså sådan en her, jeg viser lige. Det er sådan en der. En god Temt. En god tæt. Var det det, du sagde? Hvorfor er den henne? Fuck, den stinker, den her. Er den god, Christian? Smager fucking klam. Var den fucking klam? Ja, lige for helvede. Jeg prøver den her pineapple igen. Det er desværre forkert. Er det også forkert? Ja. Ved du, Hvad er det? Shaker Orange. Sikker orange. Ja. Ej, Det er dem, du selv har. hvad er det for noget af det der? Så har vi den anden sidste her. Og det er altså sådan en... Jeg kan sige, at det er en, du ikke har smagt før. Det er en Temt. Du skal bare, hvis du kan sige, hvad den smager af. Sikkert pineapple sådan noget fisk. Jeg ved sgu ikke. Det er vel... Jeg gætter ikke pineapple igen. Nej, det har du sagt mange gange. Eller skal jeg gøre det? Ja, det er op til dig selv, men... Ja, det synes jeg. Synes du, den smager pineapple igen? Ja, så prøv det. Så du siger pineapple? Ja. Og det er dit endelige bud? Ja. Og det tør du bide dig selv i næsen på? Nej. Nej. Okay, men du siger pineapple. Ja. Det er desværre forkert. Er det forkert? Jeg sagde, det var en, du ikke har smagt før, og det er med hyldeblomst. Hyldeblomst? Ja. Med Temt? Ja. What the fuck? Så får du den sidste her, Christian. Er der flere? Ja, der er en til. Nå, for helvede. Og den, Hvor er den henne? den har jeg her. Hvad dufter den af? Kan du smage det? Ej, sgu. Prøv at smage på det. Det smager ikke særlig godt. Smager ikke særlig godt. Jeg synes, du skal tage binden af, så. Skal jeg så binde af? Ja, det synes jeg. Hvorfor det? Er det øl? Det er en blanding af det samme, du. Ej, mand. Fuck, du siger. Smagte den ikke godt? Ej, det var fandme dårligt. Hvad for nogen, du har taget med ud, mand? Og det var den eneste, du fik rigtigt. Jeg har sgu da aldrig set dem der. Og Men den der kunne du ikke engang drikke. Ej, den smagte fucking klamt. Ja, men du drikker dem selv. Den skal være helt kold, så er den god. Den er kold. Og den her vidste du ikke engang. Men jeg drikker det jo ikke. Nej, du var... Royal var du. Men det var bare lige forkert på Hvem ser klassik. også en brun, seriøst? Jamen det... Ja. Men Christian, det var meget godt, du fik 1 ud af 6. Nej, Det er... Det må vi sige, det er altså... Det er den der sommersby, han nok bedst kan lide. Og ja, jeg ved ikke, om du har noget at sige, Christian. Nej, ikke specielt. Altså, I må gerne kommentere ned i kommentarfeltet, hvad for en, der er jeres yndlingsspiritusdrik, eller hvad man siger. Ja. Og så gerne like og subscribe til kanalen. Og så er der ikke så meget andet end at sige, at vi ses til næste gang. Mais avant tout, faut bouger la tête.